2015. Velkommen til Gaffeprisen. Tag godt imod en af aftenens tidligere vindere i kategorien Årets livsstil og instrumental. Namaste, Gaffa. Lad os starte med at få kontrol over vores åndedræt. Træk vejret dybt ind igennem næsen. Og hvis der er plads, ud igen. Lad os starte med den første position. Lad os komme ned i en big stock. Ja. Lad os komme op i en Top Gun. Lad det blive den trebenede Top Gun. Gud, au. Og som jeg plejer, går jeg over i en reverse Top Gun. Det er dejligt. Ja, det er flot. Husk vejrtrækningen. Top Gun. Lad os komme tilbage i den trebenede Top Gun. Alle sammen. Og ned i en big stock. Kom helt ned i big stocken. Lad stokken ramme gulvet. Husk åndedrættet ind og ud. Lad os gå over til de irske chakra. Lad os starte med en Patrick Dorgan. Klassisk irsk. Mærk bjergene. Og lad os gå ud i en Lucas Graham. Kom. Det er den rene luft fra Kilkenny, der flyder igennem jer. Hvor I dufter dejligt. Lad os komme ned i en Emil Stabil. Stille og roligt. Mærk Emil. Kom. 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 Og lad os gå over i en Stine Bramsen. Ja, spred benene helt. I skal helt op i Stine. Lad os mærke hele Stine. Samle benene. Kontroller jeres åndedræt. Mærk energierne fra universet. Og lad os gå til en fælles The Mind of 99. Velkommen, kære venner, til Gaffeprisen 2015 in the Minds of 99. I aften til Gaffeprisen kan du opleve